Jeppe går under navnet Jeppe K. og køber og sælger dyre luksusvillaer i Nordsjælland. Det var sejlærmsdåsen her. Du sagde lige meget. Du sagde ligegyldigt. Der kommer ingen kriminelle herude. Lige bortset fra au pair-pigerne. Ja, mit navn det er Jeppe Kaufmann. Jeg går primært under navnet Jeppe K. Jeg er ejendomsmægler. Jeg har solgt boliger siden jeg var 18, sammen med min far, Jens K. Jeg sælger dyre villaer, jeg sælger luksusvillaer, herskabsvillaer. Jeg gider ikke sælge små boliger, fordi der er ikke nogen penge i det. Jeg vil nemlig lave et par millioner ved at sælge en stor ejendom, og det er jeg god til. Jeg plejer altid lige at have en flaske rosévin med. Det skulle meget godt lige have den i baghånden, hvis der er et eller andet, ikke? Det er selvfølgelig lidt ærgerligt, der ligger en vej lige imellem, ikke? Men det er ligegyldigt. Så er det bare solgt. Så er det 2 timer der. Så er det lige meget. Senere ind i købsprocessen, så er det, jeg bliver rigtig bad. Det bliver rigtig, rigtig bad. Altså, hvis der ikke kommer nogen, så kan det være lidt svært at få det solgt. Hej! I dag der skal jeg sælge det her hus for en ældre herre, og der er en, der har ringet og sagt, at han gerne vil kigge på det, så sælger vi bare. Simon, hej, velkommen. Nå, det er det her, altså. Fedt spis på, mand. Prøv at sælge, ikke? Han ved, hvad en var skal. Det siger fandme meget om personen. Altså, det man køber en champagne og får den hældt ud i vasken. Det er ligegyldigt. Jeppe K. og hans kunde Simon venter på en ven, der har noget med til dem, der nok sætter lidt mere gang i festen. Hej. Hvad er det her, du skal smage? Ja, jeg sparer 2 gram. 1400. Det er lige meget for 2.000. Det er fuldstændig ligegyldigt. Ja, lige meget. Så er det bare ud med det her. Sådan, videre. Æbba. Ud af den. Videre. Vask. Send en større flaske champagne. Dyre, ikke? Gider ikke de der små 5.000 kroner sager. Det har aldrig været federe ved ejendomsmægleren end det her. Det har aldrig været federe. Det er stærkt. Nu er det stærkt. Ligegyldigt, fuldstændig. Lige meget. Hvad fanden er det, I er gang i her? Hej, Kjeld. Hvad fanden er det, I laver? Hvad sker der her? Hej, Kjeld. Min dyre champagne er I fuldstændig vanvittige. Det er fremvisning. Hvad for noget? Fremvisning. Jeg køber det. Vi tager det. Hvad? Jeg køber det. Simon, køber det. Hvad er problemet? Den er solgt, Kjeld. Jeg henter købsaftalen. Hey. Underordner. Køber det. Han køber det bare. Så. Lukker aftalen. Handel i hus. Fanden er problemet? Er det det? Ja. 14 millioner, Kjeld. Videre. Gider vi ikke der. Videre. Ikke? Så er det solgt, Kjeld. Ikke? I want to fuck you like an animal. Puha, lige det jeg kommer ind, det der soveværelse, der er der bare noget, der springer i øjet på mig. Og det er et lille Rolex-ur. Det er Rolex-ur. Et lille et. Prøv at se det her. Men det er ikke lige meget. Det her det er et ur. Det er jo dameur, det der. Hold kæft, mand. Så finder jeg ud af, at sønnen han var bøse. Det er meget, kommer ikke til at betyde noget for prisen, det er da sjovt. Det forklarer jo en hel del, vil jeg sige. Altså det der Rolex-ur deroppe, som vi stod og kiggede på, og ja, at han er død af HIV. Du er simpelthen så uforskammet. Lige meget. Videre. Jeg køber det. Det er lige meget. Har I en Red Bull? 13 millioner og en halv. Så får jeg også lige en Red Bull oveni. 13,5 for det er rørende billigt. Jeg sælger til 15, ikke? Ja, det er super stærkt. Stærk dag, synes jeg. Er du bøse, Karl?